Kom så, Kjeld. Kom så, drenge. Ej, I er seje. Kom nu. Ja. Kom så, Tarzan. Ej, prøv lige at se, Kjeld, han ryger i vandet, når det går galt. Ja, giv dem. Ej. Ej, jeg synes, I klarede det rigtig godt. Prøv lige at se, hvor få I var i forhold til alle de andre. Ari. Men ved I hvad? Det gode ved hvad det er? Ja, der er patchaskalle, og det er kager. Nu er det kagetid. Må vi lige se vinderne? Hvor er vinderne henne?